Roskilde Politi har indtil i dag den 19. september 2013 håndhævet et forbud imod at sejle i Roskilde Fjord, som er Natura 2000-område. Det er irriterende, at man skal møde nogle enkelte personer, som ryster på hovedet, når man kommer på vandscooter med sin søn på 4 år for at købe is på Roskilde Havn. De tror, at det er OS, der overtræder loven, men sandheden er, at det er Naturstyrelsen, der prøver at opretholde et ulovligt forbud. Jeg har fået nok af uretfærdigheden og går aktivt ind i kampen for at ophæve vandscooterbekendtgørelsen. I 2010 blev 2 mænd frifundet af Højesteret for bøder for vandscootersejlads i Kolding Fjord. I både by- og landsretten blev de idømt bøder. EU-regler overtrumfer. På den store reol over dansk lovgivning findes noget, der hedder vandscooterbekendtgørelsen. Det var den, som de 2 mænd ifølge myndighederne havde overtrådt, og det fik de en bøde for. Men, fastslår Højesteret, den bekendtgørelse overtrumfes af EU-regler. Nærmere bestemt artikel 34 i traktaten om den europæiske unions funktionsmåde. Den paragraf har været anvendt i en sag om vandscootersejlads i Sverige. En sag, som endte i EU-domstolen. Og en sag, som ifølge Højesteret betyder, at de danske regler er for vidtgående. Ulovlig bekendtgørelse. Det betyder med andre ord, at vandscooterbekendtgørelsen ikke tager højde for de regler, der gælder i EU. Dermed er det bekendtgørelsen selv, der er ulovlig, og ikke vandscootersejlernes overtrædelse af den. Med Højesteret tirsdag i 2010 blev vandscootere sidestillet med andre motorbåde, hvis Højesteret var af den overbevisning, at vandscootere udgjorde en reel trussel mod miljøet, så var dommen ikke faldet ud til vandscooterens fordel. I 2012 træder en ny vandscooterbekendtgørelse i kraft, som stadig, om end ikke i lige så høj grad, begrænser varers fri bevægelighed. Den nye vandscooterbekendtgørelse forbyder sejladsophold inden for 300 meter fra kystlinjen. Undtaget er dog direkte gennemsejling af 300 meter zonen. Sejladsen i zonen skal foregå i en ret vinkel fra kysten og med en maksimal hastighed af 5 knob. Endvidere er vandscootere forbudt i alle Natura 2000 områder, som tilsammen dækker 17,7% af det danske hav. Udover at Naturstyrelsen ved udarbejdelsen af det nye vandscooterbekendtgørelse har udhulet Højesteret tirsdag tilsidesat både dansk og EU-ret, så er det min vurdering, at styrelsen hverken har eller har forsøgt at erhverve sig viden om vandscootere, hvilket desværre har haft indflydelse på formuleringen af vandscooterbekendtgørelsen, som foruden jetski også omfatter vandscootere, har Naturstyrelsen bemyndigelse til at omgå en højesteretsdom. Den 13. september 2013 beslutter jeg mig for at få en bøde af politiet, så vi kan få startet en retssag. Jeg sejler ned til Roskilde Havn og venter på politiet. Da politiet ankommer, er jeg åben og ærlig og fortæller mit formål med at få en bøde. Men politiet var ikke interesseret i at få prøvet vandscooterbekendtgørelsen for retten, og de nægter at give mig en bøde, selvom jeg tydeligt overtræder vandscooterbekendtgørelsen. De opretholder dog stadig vandscooterbekendtgørelsen og forbyder mig at sejle. I dag den 19. september 2013 prøver jeg igen at få en bøde, og denne gang har Roskilde Politi en anden holdning til reglerne for sejlads med vandscooter i Roskilde Fjord. Se med her. Så nu kommer der bekendtgørelse bla bla og bla bla bla. Ja, det er også. Det er ikke den samme som sidste gang. Det vil vi gerne, hvis det er det, det er. Jamen, så sejler jeg bare en tur. Nå? Jeg sejler bare en tur. Goddag. Goddag. Ja. Der er nogen, der ringer, om I ligger og sejler lidt vildt. Det tænker jeg nok. Det passer ikke. Jeg har GoPro, der kan vise det hele vejen ind. Så. Vi har optaget hele vejen. Har I noget filmer? Hvad? Filmer I det? Ja, vi har filmet, når vi sejler ind. Ja. Fordi vi gider ikke alt det der brok der. Nej, præcis. Man kan lige så godt sejle pænt, og der er rigtig mange, der kom ind springende på fuld smadre, da vi kom ind igennem. Ja. Løb rundt med kamera og tog billeder og sådan noget, ikke? Så siger jeg, jamen du går bare nok til alle de billeder, jeg tror, det du er fordi folk er ikke vant til at se de der vandscootere. Og der er mange, der stadig tror, det er ulovligt. Ja. Og det er det, der er problemet, det er det ikke. Nej, det er nemlig ikke ulovligt. Nå, så vi sejler ikke vildt, vi har optaget det hele vejen, fordi vi ved, når hver gang vi sejler ind nogle steder, så er der kvaler med et eller andet kajaksejler eller et eller andet. Ja. Så kan man lige så godt være på forhånd. Ja. Jeg kan ikke lige få jeres personnummer engang. Jo, selvfølgelig. Jeg hedder Dan. Dan? Ja.
det er Mikkel. Han er lå et år ældre. Ja, jeg er den ældste også. Du kan ikke se det, jeg er på skæg. Vi tager dem bare op igen og ved det. Ja. Nå, vi er leget på bilen derude. Ja, ja. Så. Nå, kan I gå? Ja, lige måde.